til halvlejen. Den bankers fejl. Heldigvis så slår de lidt op i banen. De polske spillere, således at det danske forsvar kan komme helt på plads. Men det virker som om, at et af Polens store problemer, det er, at de simpelthen får for lidt ud af stregspillet i form af Duracek derinde. Det bliver afslutninger næsten konstant udefra, og selvom at den her er sat ganske godt ind af en anden af de store profiler, den 1,93 meter høje Claudia Piles, så er det ikke noget, der holder i længden. Ej, der sker også det, vi kommer til at stå lidt mærkeligt i vores defensiv med Trine Troelsen i midten sammen med Mette Mølgaard og Lærke Møller. Det er jo ikke de højeste spillere, vi har. Når vi så ikke kommer ud og klapper til en spiller på 1,93, så bliver arbejdsvilkårene for Karin Ordensen bare rigtig vanskelige. Den får en fat i kvæg sin højde. Duracek. Dermed så bliver bolden på polske hænder. Han skal jo til og se sig om efter en midterforsvar i en bytlik. I hvert fald sådan, som det ser ud nu, så spiller Mette Mildgaard de her to VM-kvalifikationskampe, eller playoff-kampe, som det jo reelt er. Og så stopper hun altså på det danske landshold. Så spørgsmålet er, hvem der mest naturligt bliver placeret som de to træer. Ja, der ligger nogle muligheder, men der må også skulle en ny spiller til. Altså, der er ingen tvivl om, at Susan Thorsgaard er rigtig, rigtig vigtig for vores angrebsspil. Og kvæg det at have nogle spillere, der kan spille tovejs, så tror jeg, at Pytlik vil arbejde en del med at få hende til at fungere rigtig godt i vores 6-0-forsvar. Men med de spillere, vi har til rådighed på det danske landshold, må det også være en overvejelse for Jan Pytlik om vi skal til at dække noget andet end det her traditionelle 6-0. Vi har ikke så mange træer gående, som vi havde tidligere. Det vil sige, at en overvejelse kunne være, at vi skulle til at spille noget. Ja, det kunne være noget 5-1, det kunne være noget 4-2, altså hvor vi har lidt flere offensive folk ind og dækker lidt mere offensivt op. Det må vi sige, det er altså meget godt gået solo det her, som hun jo nærmest gør. Venstrebakken Karolina Kudlas, en flot præstation, som hun ender med at fuldende kvæg sin scoring. Der bliver der altså fejlet igennem lige for næsen af Krogsæde og Rikke Skov. Og så får hun lige en takling til sidst af Lærke Møller, men alligevel får hun den smidt ind. Og så kom der en timeout her, samtidig med at der blev kørt lidt rundt i billederne. Men hvis vi kigger lidt på målmandsduen her, Lene Rantel og Karin Mortensen, så må vi jo sige, at det er et rutineret makkerpar. Ja, det kan vi ikke være uenige om. Men vel også lidt overraskende, at man ikke snart for alvor giver plads til en Sandra Toft, som jeg synes, specielt i EHF-finalerne, har stået rigtig godt. Jo, men Sandra Toft er da helt sikkert fremtidens spiller på den position. Men omvendt, så er de her kvalifikationskampe så hamrende vigtige. Ikke alene for damehåndbolden, men for håndbolden herhjemme i det hele taget. At der har Pytlik selvfølgelig bare skulle udtage de to, der lige har præsteret på det allerhøjeste niveau. Og der er ingen tvivl om, at med den rutine, Rantaler har, både som målvogter, men også i forhold til det her med at guide forsvarsspilleren, så har det måske talt en lille smule på plussiden for hende i forhold til Sandra Toft. Men altså, der er ingen tvivl om, at ser vi bare et år frem i tiden, måske to, så er Sandra Toft fremtidens spiller på den position. Og hun har jo mange år foran, så hun skal nok nå at få en masse landskampe på sig. Om ikke andet, hvis hun også står til, hun er 42, ligesom Rantaler, så er der mange år i hende endnu. Men er du overrasket over, at en Christina Petersen bliver sorteret fra? Nej, det ved jeg ikke, om jeg er. Jeg synes, konkurrencen heldigvis på målvogterpositionen har været rigtig skarp. Rantala har været med til at vinde Champions League for Larvik, og har egentlig, når hun har fået chancen, stået rigtig, rigtig fint. Hun har måske ikke fået så mange chancer i år i Larvik, som hun tidligere har, kvæg det, at Cecilie Ganger er kommet til. Men nej, det er jeg ikke. Jeg synes, Rantala har stået fint, når hun har fået chancen. Jeg tror egentlig ikke, der var så meget tvivl om, at Karin Mortensen selvfølgelig skulle være med, og hvem der så skulle være med til at supplere hende, det var et lidt mere åbent spørgsmål. P har stået en meget blandet sæson op og ned i Viborg, og der har Pytlik jo valgt det sikre kort i Rantala, som bare har præsteret. Som vi lige så på billederne her, så tror jeg altså og håber på, at det primært var slaget for Lærke Møller, for her snakker vi altså også om en spiller, som har døjet med knæproblemer. Jeg mener, det var forud for
VM i Kina, at Lærke Møller fik en alvorlig skade. Nu ser jeg altså, som om hun har fået et ordentligt slag på knæet igen, og vi har altså allerede på nuværende tidspunkt en Line Jørgensen siddende udenfor med en grim skade. Formentlig i hvert fald, det synes jeg billederne tyder meget på, at Line Jørgensen i hvert fald ikke kommer til at spille så meget mere i det her opgør. Vi kan dårligt undvære en bagspiller mere. Det vil være rigtig, rigtig skidt for de danske muligheder. I givet fald, hvis Lærke Møller har slået sig markant, så kunne man forestille sig, at Christina Christiansen, eller Mulle, som hun bliver kaldt, skal ind og styre spillet. Christina Christiansen spillede i hvert fald nogle fremragende kampe for Team Tvis Holstebro. Ingen tvivl om, at det vil bekomme hende vel, det her offensive forsvar. Christina Christiansen er rigtig, rigtig hurtig på fødderne, og hvis at de bliver ved med at opretholde det her, som det ser ud til, så vil det bekomme hende rigtig godt, tror jeg. Men jeg tror også, Kim Rasmussen står i en overvejelse, men han ikke skal gå ned og dække 6-0 nu med den, med de spillere, vi har på banen. Det har vi netop med nummer 21, Christina Christiansen, som øvrigt også i den første EHF Cup-finale fik et ordentligt smæk på knæet og var lidt tvivlsom til returkampen i EHF Cup-finalen mod FC Midtjylland, men hun rejste sig, kom på benene og spillede faktisk en fremragende anden finale. Hun viste noget af det, som altså har været med til at gøre, at hun nu på ny er kommet ind i landstræner Jan Pytliks. Ellers fin returaflevering her, hvor Trine Tholsen kan komme til at spille en mod en. Men i forlængelse af det, vi snakker om, en anden overvejelse, Pytlik også må have, det er, hvordan han kommer til at dække op med de her spillere. For der er jo ikke nogen af dem her, som har størst kompetence, eller de har rigtig stor kompetence i angrebsspillet, måske ikke så stor kompetence i forsvaret. Det vil sige, lige nu skal han i hvert fald skifte en, måske endda to spillere mellem forsvar og angreb. Christina Krogshed viser vilje. Fin Regeno-finte for Christina Krogshed, der gør, at hun bliver helt fri. Kommer hende til gode, det her med, at hun er vant til at være bagspiller, og så spiller de her en mod en situationer, når hun er ude på højrefløjen. Radjeno, det er et håndboldudtryk for den legendariske håndboldspiller Radjenovic, som fik opgaven. Skal vi kalde det, at man lige kører armen over hovedet på modstanderen, og så afslutter i anden ombæring? Yes, det er, hvor man ligesom fører armen hen over hovedet og bruger sin frie hånd. Det er den hånd, hvor man ikke har bolden, til at lige vifte modstanderen lidt væk med. Ind på Susan Thorsgaard. Den for mange skridt der. Og så er sådan lidt stille og roligt. Hun får aldrig rigtig for alvor fat og kommer i helt kontrol i Augustesen i sit løb frem af banen. Og derfor så får hun ikke så meget overblik, som hun uden tvivl godt kunne ønske sig, da hun skulle afslutte. Har presset Nidvik her ind over. Der kommer også et slag på hånden. Og hun er sådan lidt fat i blusen altså på sig selv og lidt i bolden. Og det bliver sådan lidt en øvesituation for den danske venstrefløj. Den må faktisk ikke gå ind. Den skal jo have Karin Mortensen. Ja, det er en af dem, hvor man kan sige, at defensiven, vi kunne godt have haft lidt hårdere takling på en spiller ind over midten, her hvor Melgaard egentlig er fremme. Og så bliver det, hun egentlig presset ganske godt, så Karin Mortensen havde absolut en god mulighed for at tage den, og den kommer jo ikke særlig velplaceret. Det er lige markeret, at scoringen tæller ikke. Christina Christiansen var oppe på 4 skridt, inden hun fik den smidt ind. Rigtig godt spillet, rigtig fint fanget med en hånd af Thorsgaard. Desværre brændt hun igen. Det er godt spidt ind, for hun er voldsomt hårdt presset, da hun afslutter på ny. Karolina Kutlas får den i langsom gengivelse, så er det altså først i sidste øjeblik, hun sådan er det, får vi desværre ikke. Hun får den smidt ind bag Karin Mortensen. Spørgsmålet er, synes jeg, hvor meget ryster det den danske truppe, at vi nu har en Line Jørgensen og en Lærke Møller siden udenfor. Vi
kan jo retfærdigvis sige, at vi ved jo ikke præcis, hvor alvorligt skadet de er, om de kan spille mere i opgøret her. Forhåbentlig får vi Lærke Møller tilbage. Jeg synes godt, man kunne have en fornemmelse af, at det så værst ud for Line Jørgensen. Der er ingen tvivl om, men selvfølgelig ændrer det rytme. Lærke Møller har været spillestyre igennem lang tid, når hun ellers har været skadesfri. Men omvendt, så må vi sige 7-7 her med 4 minutter til halvleg. Altså, resultatet er stadigvæk ganske fint. Vi er på udebane og har en hjemmekamp i Randers og kan gøre godt med det samlede regnskab. Men der er altså også en anden halvleg, som lige skal på plads for at skabe det bedst mulige udgangspunkt. Og her skal Mia Augustesen give sig noget mere. Hun er egentlig spillet fri, og så tøver hun lidt, og derfor kommer hun ikke til en afslutning, som vi gerne vil have hende til. Hun er ikke nogen stor stregspiller offensivt, Dorosik, men hun gør det altså ganske fornuftigt i det polske midterforsvar, hvor hun ofte tager godt fat og tager nogle kampe, ikke mindst med Susan Thorsgaard. Men selvfølgelig har det rystet danskerne det her med, at vi har fået skadet et par folk på centrale positioner. Der slår hun sig så, da hun falder ned. Karolina Zalewska. Der ser vi første afslutningen for Dalby, som egentlig er ganske velplaceret, men også en god afslutning eller en redning målet af Anna Baranowska. Jo, hun har jo gjort det rigtig, rigtig fint, må vi sige. Den lave score må også tilskrives to gode målvogterpræstationer. Og det har der været, og et af de steder, hvor vi egentlig forventede, at de ville have problemer, det er jo netop på keeperpositionen. Det har de ikke haft endnu. Men jeg synes, når man sidder og kigger på det her polske mandskab, så kan man da godt undre sig over, at de ikke har været med til en slutrunde siden 2007. Fordi hvis man kigger på mange af de lande, som er med ved slutrunder, så synes jeg da bestemt, at det polske hold har niveau til at være med ved EM og VM-slutrunder. Jamen, det er et ganske fornuftigt hold, og man kan sige, for det sidningslag, hvor vi kunne trække modstandere fra, så var der vel egentlig også kun Tyskland, som vi havde frygtet, som ville være værre at trække umiddelbart. Polen har nogle rigtig, rigtig dygtige spillere, der sker rigtig meget i polsk håndbold i det hele taget. Og hun starter kastet denne gang, Susan Thorsgaard. Og så må vi også bare sige, det her med, at de har fået en dansk træner til, som netop kunne skabe lidt struktur og noget organisation og give noget energi, det tror jeg også har været rigtig, rigtig givetigt for dem. Som i hvert fald har fået sat så meget skik på forsvarsspillet, at det danske landshold forløbig er noteret for. Jeg var lige ved at skulle til at sige 8 mål, men Baranowska her, hun ville det anderledes. Og fortsat efter knap 28 minutter har Danmark altså blot scoret 7 mål. Og det er vel også et tegn på, at forskellige offensive forsvarsformationer, som Kim Rasmussen gør brug af, skaber visse problemer for det danske angrebsspil. Men nu har Kim Rasmussen altså valgt at gøre brug af sin timeout i første halvleg. Ja, han fik jo rigtig meget ud af timeouten. Sidst godt nok var den kaldt af Jan Pytling, men der var det jo polakkerne, der fik mest ud af det. Det bliver da spændende at se, om de kan få lige så meget ud af den her time-out. Det vi lige kan høre, det er jo, at Kim rigtig gerne vil have Kutlak til at spille en mod en, og det giver jo næsten sig selv. Han er jo opklaret, at hun er rigtig giftig i det der en mod en spil. Og det bliver spændende at se, om det lykkes for dem at få fat Karoline Kutlak så i en en mod en situation. Kutti, som hun åbenbart hedder på halv engelsk, halv polsk. Men rigtig, rigtig forudseende dækket, Trine Troelsen. Er der lige præcis for taget lidt højde på Karoline Kutlak. Ja, så læser de igen glimrende de danske forsvarsspillere, hvordan Polen ønsker at spille den ind til stregen. Hvad siger de der lige her? Jeg kiggede på dig, fordi jeg håbede lidt, at du kunne give en forklaring på, hvad det russiske dommer har dømt. Ja, det så meget underligt ud.
1, 2, 3, 4. Oh, den, vi må give mig ret. Der var en til skridt på Mia Augustesen. Det kan godt være, at hun får en lille takling i det, hun griber bolden, men hun tager altså for mange skridt. Forsøger hun ellers med en maskeret aflevering ind til stregen. Kutlash her. Kniver altså med ordentligt fat i den derinde. Jurasik afslutning fra fløjen. Der har de ikke haft særlig gode muligheder for at komme forbi Karin Mortensen, som virkelig har lukket flot af. Specielt over for Zalewska. Og så en scoring fra stregen. Og det kommer af, at Rikke Skov igen vinder en 1-1 situation. Og dermed kan spille dem i Augustesen fri, der er gået i overgang for fløjen. Og vi har savnet Rikke lidt i den sidste periode i angrebsspillet, og nu er hun så kommet ind for at slutte af. Og spørgsmålet er så, om de polske spillere får lov at køre den rundt de her nogle 20 sekunder, som der er tilbage af første halvleg. De lykkes med taktikken med at få Kutlas til at stå en for en. Det gør de ikke. Til gengæld kommer der et hul i modsat side. Riposten, det bliver to omgange, og i anden omgang med 8 sekunder tilbage af første halvleg, så bliver den loppet ind af Katarina Glenn. Skal vi have en afslutning? Den kommer ikke, og det betyder altså, at de første 30 minutter med den sidste scoring her af Katarina Glenn, ja, så kan det danske landshold gå til pause med 8-8. I sig selv en ganske fornuftig stilling, Jakob, men hvis vi kigger lidt på den faktor, at Lærke Møller og Line Jørgensen måske hænger og er tvivlsomme, så skal det blive ret spændende 30 minutter, vi tager hul på om, ja, 10 minutter. Ja, det bliver det jo. Jeg synes egentlig, vi havde rigtig godt kontrol, indtil de bliver skadet, de her. Jeg tror også, vi får en 6-3. Og så bliver vi lidt mere shaky nu her, og der er ingen tvivl om, at polakkerne går også til halvleg med en tro på, at det egentlig godt kan lade sig gøre det her. Danskerne lidt mere, og det er jo også det, vi selv sidder lidt mere sådan puha. Klarer vi det her, og holder vi hele vejen hjemme? Der er ingen tvivl om, at en spiller som Rikke Skov, vi vidste godt, hun havde et stort ansvar, men hun får safthus, også i anden halvleg et stort ansvar i begge ender af banen. Men mens at spilleren går til pause, ja, så kigger vi på noget lidt andet. Det seneste halve år har nemlig været lidt af en rusjetur for Jan Pytlick og kvindelandshold. En flot EM-slutrunde for fulde huse i Herning og Aarhus blev efterfulgt af en lang og noget uskøn lønkonflikt. Og forud for de to vigtige VM-playoff-kampe mod Polen, ja, så har vi derfor taget en snak med landstræneren om, hvad fremtiden byder, og ikke mindst, hvad det er for et landshold, der er kommet ud på den anden side af konflikten. Hvor står I nu? Jamen, jeg synes, vi står godt rustet. Altså, en gang imellem, så skal der jo russisk op i tingene. Altså, jeg synes, der var flere spillere, som snakkede om, da vi samledes efter den der konflikt, der var, at det var måske egentlig meget sundt forholdet, at man en gang imellem virkelig sådan kommer lidt op og trykker lidt på hinanden osv. Jeg havde da gerne været den der konflikt foruden, for jeg synes, det var grimt. Altså, det var grimt, det spil, der kørte. Men et eller andet sted, så tror jeg også på, at det ryster folk sammen. Jeg har simpelthen ikke opfattelse af, at der er nogle problemer. Altså, når jeg kigger, så kigger man selvfølgelig også på, hvordan uden for banen, hvordan går folk sammen og snakker de sammen osv. Jeg ser ingenting. Jeg har 4 målvagter med i den samling her. Og et eller andet sted, så er vi nærmest derude, hvor jeg synes, man nærmest kunne rafle om, at skulle med, fordi alle 4 har bare gjort det rigtig, rigtig godt. Jeg har valgt Christina Petersen fra, som jo har været en fast del af landsholdet igennem de sidste adskillige år. Jeg synes ikke, hun har stået nogen stor sæson for Viborg. Det er også på et hold, som har svinget rigtig meget, og der synes jeg, hun har svært ved at finde rytmen. Derfor har jeg valgt hende fra. Christina Petersen, hvad har hun sagt til det? Det må være en kæmpe skuffelse for hende. Det er det. Altså, hun vil jo rigtig gerne være med, og selvfølgelig er hun skuffet over det, men et eller andet sted tror jeg også godt, hun kan se, at det har været en svingende sæson for hende. Hun er heldigvis rigtig godt på vej tilbage, og det betyder noget, at man kan se, at både det mentale og det spilmæssige, at det er i fremdrift. Det betyder alt, og det gør jo også, at jamen, hende kan vi jo regne med i forhold til fremtiden. Hendes alder taget i betragtning, og så blive vraget til fordel for Lene Rantala, som jo er et kæmpe navn og har leveret resultaterne, men trods alt er over 40. Hvad har hun sagt til det? Ikke noget. De tanker har hun ikke delt med mig.
Jamen det kan da godt være, hun tænker sådan, men altså et eller andet sted, så skal jeg jo som landstræner stille det stærkeste landshold, og der synes jeg, at det er de to, Lene Rantala og Karin Mortens, som PT er dem, der skal stå den kamp der mod Polen. Hvis man kigger på Lene Rantala, så er dybt imponeret over, at hun i den alder stadigvæk kan være så veltrænet og så spændstig og stadigvæk kan holde motivationen gående i forhold til at præstere på det niveau her, altså at være med og være en del af det, det synes jeg er fantastisk. Hvad er planen med hende i forhold til landsholdet? Planen er, at hun skal tage nogle bolde på lørdag, og så må vi se, om hun skal stå næste søndag. Og så når vi kommer på den anden side af de kvalkampe her og forhåbentlig har kvalificeret os til VM, jamen, så tager jeg en snak med hende om, hvordan fremtiden skal se ud. Men i den form, hun er i nu, der er det ikke utænkeligt, at ud over de her VM-kvalkampe, der kan hun fortsætte? Nej, det er det ikke. Men det er jo, at man skal holde tingene op mod hinanden, ikke også? Altså, hun er jo ved at afvikle sin karriere, hvor der er nogen, der er rigtig godt på vej i deres karriere, og så skal man holde tingene op mod hinanden. Der har jo været lidt rygter om, at du har været til samtale i FCM. Hvor meget er der hold i de rygter? Jamen, jeg vil ikke kommentere på sådan nogle ting der. Så, som alle andre trænere, så kigger jeg selvfølgelig også om at få nogle spændende tilbud en gang imellem. Men jeg er ansat i Dansk Håndboldforbund frem til 2012, og det er egentlig det, jeg forholder mig til. Men sådan et ingen kommentar, det plejer jo altid at betyde, at der er noget om det. Jamen, det har jeg ingen kommentar til. Altså, det er klart, der er altid nogle klubber, som er ude med nogle følelser osv., og hvem det er, det synes jeg, at trænerne generelt skal holde for sig selv. Kan der komme et tilbud, der er så attraktivt, at man kan være nødt til at forlade et så attraktivt job som det her? Jamen, det kan der jo godt gøre. Det kan man jo aldrig vide. Altså, jeg forholder mig til at have kontrakt til 2012, og jeg vil rigtig gerne det landshold her. Jeg synes, det er rigtig spændende, og jeg synes, at fremtiden ser rigtig lys ud for det danske kvindelandshold. Men ligefrem at sige, at der ikke kan komme et tilbud, man ikke synes er så spændende, som man måske gerne vil det, det kan jeg jo ikke sidde og sige. Du startede med at prøve at være neutral, og så kunne du ikke længere være det. Jeg blev blandet ind i det. Hvor hård en periode var det for dig rent personligt? Jamen, det var da selvfølgelig irriterende at kigge på. Altså, ja, min frygt var jo allerede før EM, da jeg vidste, at nu bliver de der forhandlinger udskudt. Altså, jeg vidste på et eller andet tidspunkt, så ville der komme en konfrontation. Og med det baghoved, jeg havde for et par år siden, hvor der også var en hård konflikt, jeg tænkte bare, kunne vi da bare få pokker for det løst på en ordentlig måde? Det fik vi ikke gjort. Har du også fået snakket igennem med forbundet? Jeg ved godt, det er din arbejdsgiver, men alligevel sige, nu gider vi simpelthen ikke flere af de her situationer. Det er jo sket nogle gange. Ja, det har jeg. Altså, jeg vil ikke stå model til, at vi kommer ud i sådan nogle situationer igen. Jeg vil ikke overhovedet være en del af sådan en konflikt igen. Det synes jeg ikke. Jamen, jeg synes ikke, det er ikke godt for nogen parter, men altså, når man er træner og skal samle det her igen, det er en svær situation at stå i. Troede du reelt set på, at DHF kunne finde på at nedlægge landsholdet fuldstændig og ikke genoptage det igen? Ja. Vil det ikke være en fuldstændig vild situation? Jo, det vil det. Jamen, jeg har ligget vågen mange nætter og tænkt på, om kunne det overhovedet lade sig gøre osv., men ja, det tror jeg på, at de kunne. Hvad fik det dig til at tænke på i forhold til din fremtid? Jamen, selvfølgelig spekulerer man da på det. Det er klart, hvordan kommer fremtiden til at se ud, og kan vi få det samlet igen og så videre? Skal der nye kræfter til, og alle de der spekulationer, jeg har haft. Men altså, ja, jeg kiggede lidt tiden anden i forhold til den samling, vi så havde, og hvor jeg synes, at spillerne var meget, meget professionelle i forhold til det at få det samlet. Så det gav selvfølgelig også meget ny energi i forhold til fremtiden. Og det sagde altså landstræner Jan Pytlik, mens han har talt, så har lige været i forbindelse med vores reporter i Elblak i Polen, som meddeler, at både Lærke Møller og Line Jørgensen sidder med flere lag is på knæet, og på ingen måde ligner spillere, som kommer i aktion mere denne lørdag eftermiddag. Og Jakob, hvad betyder det? Hvilke ændringer ser du, at Jan Pytlik mest oplagt skal tage i forhold til, at de to spillere ikke er til disposition mere? Der er ingen tvivl om, at hvis vi tager Line Jørgensen først, så skal Camilla Dalby ind og spille den højre bak. Og i og med, at vi har den side, hvor hun har kortest vej ud fra højre bak,
betyder det højst sandsynligt også, at hun kommer til at skifte en del forsvarsangreb med en spiller. Det kan være Christina Krogh Hede, det kan være en af de andre, som skal ind og dække den to position. Lærke Møller ude i begge ender af banen, det er specielt angrebsmæssigt, vil være et hårdt afsavn for os. Selvfølgelig skal Christina Christiansen ind og spille noget playmaker, men vi er nødt til at have nogen på banen, som også supplerer hende, og der har Rikke Skov i den periode, hvor hun har spillet med i angrebet, jo gjort det rigtig, rigtig fint. Der er ingen tvivl om, at det bliver en Rikke Skov, det bliver en Christina Christiansen, det bliver en Trine Troelsen, der skal ind og tage over. Men selvfølgelig er det et hårdt savn, at to af de spillere, der er med i vores start syver, går ud med noget, der ligner nogle alvorlige knæskader. Ja, vel også specielt det her med, at det er to, skal vi kalde dem tovejsspillere, som altså kan gøre gavn i begge ender af banen, som tvinger Jan Pytlick nu til at tage nogle helt andre dispositioner, og nogle af hans første valg, altså Dalby og Christina Christiansen, er jo ikke så oplagte forsvarsspillere, så de steder gør noget. Nej, det er det godt nok ikke, men det er jo nu engang sådan, det er. Og man kan sige, det er selvfølgelig også dobbelt uheldigt, at det er to bagspillere, der er ramt. Jeg ser det nu sådan, at Line Jørgensen kan vi godt erstatte angrebsmæssigt. Det bliver et større problem defensivt. Lærke Møller kan vi egentlig godt erstatte defensivt. Det bliver et større problem angreb. Så der er nogle muligheder og nogle huller, der skal lukkes. Det er der ingen tvivl om. Det, at de her to playoff-kampe jo af gode grunde er to kampe, hvor at det er det samlede resultat, der afgør, hvem der kommer med til VM i Brasilien. Tror du, at Jan Pytlick nu med den situation, han er i, for alvor begynder at tænke på, at det her handler ikke så meget om at vinde i dag. Der handler om at komme fra Polen med et anstændigt resultat, så skal vi nok klare ærterne om en uge i Randers. Nej, jeg tror begge dele. Altså, selvfølgelig vil han gerne have frem med et anstændigt resultat, men jeg tror reelt set stadigvæk, at danskernes chance er at spille for at vinde. Det her med at spille med træk tempo ud af kampen og gå bolden rundt, det er vi normalt ikke ret gode til. Vi skal stadigvæk spille med noget fart i spillet. Og det er vejen fra Polen med et godt resultat. Selvfølgelig hvis han kunne sælge anden halvleg her og kommer frem med et godt resultat, så er han egentlig lidt lige meget med, hvordan han var ledes. Men jeg tror, vejen frem, det er fart i spillet. Nu ser vi lige Kutlar til billedet her, som jo er en stor del af det polske hold. Men jeg sidder og tænker på en spiller, som vi kender så godt, og som har været dygtig i den hjemlige liga i form af Ivona Nitwitz. Det er ikke meget, vi har set til hende. Nej, vi har set hende et par gange komme og fyre kanonen af i en kontrafase, ellers har vi stort set ikke set den. Men vi må også bare sige, at det har været defensiven, det har været målvogterne, der har gjort det bedst. Det kan vi jo se op på resultattavlen, at det er jo det, vi husker første halvleg for. Det er jo defensivt meget dygtige præstationer og gode målvogterpræstationer. Så må vi altså også sige, at det polske hold har deres styrke i venstre side. Her er det igen Kutlats med en maskeret aflevering, og så en af de få afslutninger, som går ind udefra fløjen, selvom hun selvfølgelig her havde så meget plads, hun kunne trække et godt stykke ind i banen. Katarina Konjusanic med hendes første scoring. Det er selvfølgelig ikke en 100% fløjeafslutning, den her. Nej, men det er noget af det, der kunne komme til at give os problemer. Det er jo netop, hvis højrefløjen også begynder at score for Polen. Og nu vinkede hun jo lige ud til bænken og med det store smil. Og det ser altså ud, som om det er noget af det, de har talt om. Og noget af det, hun har fået vejledning i, at hun skulle skyde den hen over hovedet på Karin Mortensen, når hun blev fri derude. Det ser ud, som om det sådan lige var tak for hjælpen, Pareki derude. Og nu snakker vi om inden, at han havde et stort kendskab. Han har selvfølgelig også et stort kendskab til, hvordan Karin Mortensen står for fløjene. Pareki, som altså er målmandstræner i FC Midtjylland, og i øvrigt også i Team Tvis Holstebro. Så at Trine Troelsen egentlig har fået overladt dirigentstokken, det gjorde hun jo rigtig fint i Midtjyllands kampe, blandt andet mod Randers, mod Viborg, og det er også effektueret ved en god scoring her. Og vi ser, at danskerne starte direkte på 3 meter kast, og det kan være en rigtig fin måde, fordi Polen har en forholdsvis små, hurtige spillere ind til at dække det her offensive forsvar. Og det vil sige, kan vi komme ned og få et 3 meter kast, og så starte presset direkte på det, som Trine Troelsen gjorde her, det vil være rigtig fint.